I Koranen, som er den hellige bog for muslimer, fortæller Allah, den almægtige, os noget vigtigt om Jesus. Alle fra folket af bogen vil tro på Jesus, inden han dør. Og på dommedagen vil han fortælle sandheden om dem. Dette stammer fra Surah An-Nisa, vers 159. Lad os tale om, hvad dette betyder i simple ord. Denne del af Koranen handler om profeten Jesus. Den siger, at før Jesus dør, vil alle fra folket af bogen, det vil sige jøder og kristne, tro på ham. Og på den sidste dag, når alle bliver dømt, vil Jesus tale sandheden om dem. Dette er noget specielt, fordi vi tror, at Jesus blev taget op til himlen i live, og han vil vende tilbage til jorden igen. Men der er en mand ved navn Mirza Ghulam Ahmad Qadiani, som siger noget andet. Han hævder, at Jesus, Marias søn, allerede er død, og at han, Mirza, er her i hans sted. Nu skal vi tænke over dette og se, om det passer med det, Koranen fortæller os. I dag er der stadig jøder, der ikke tror på Jesus. Nogle siger endda dårlige ting om ham, og de venter på en anden messias, antikrist. Kristne tror også på Jesus, men de ser på ham som Guds søn, hvilket ikke er det samme som at tro på ham på samme måde som muslimer gør. Hvis Jesus allerede var død, fortæller Koranen os, at alle jøder og kristne ville have troet på ham på den rette måde, før det skete. Nu, angående Mirza. Han er væk i mange år, men kristne, som er en del af folket af bogen, troede ikke på ham som den lovede messias, før han døde. Og de tror stadig ikke på ham i dag. Hvis Mirza virkelig var den lovede messias, skulle alle fra folket af bogen ifølge Koranen have troet på ham, før han døde. Påstanden fra Mirza Qadiani om, at Jesus, Marias søn, fred være med ham, er død, og at han er kommet i hans sted, er ikke kun bevist at være falsk, men den er også i strid med Koranens tro.